Okay, vi vil gerne fortælle lidt om funktionsforskrifter og funktionstabeller. Vi tager udgang i et eksempel, hvor man skal leje en bil. Og heroppe har vi informationerne omkring billejen, at man giver 750 kroner per dag, man lejer bilen. Det bliver sådan en engangsbeløb, så den til plus hernede i vores funktionsforskrift. Og så betaler man 2 kroner per kilometer, man kører. Derfor sætter man den ind sammen med x, den der variabel. Så det er vores funktionsforskrift, hvor vi så kan sætte nogle forskellige x-værdier ind i. Herover har vi en tabel med nogle x-værdier, og de x-værdier, den kan man sætte ind som funktionsværdier i funktionsforskriften. Så hvis det er nu, at man sætter 0 ind som i vores funktionsforskrift, så kommer den til at hedde f af 0 lige med 2 gange 0 plus 750. Og så hvis man ikke kører nogle kilometer, men man vælger bare at lege bilen for en dag, koster det 750 kroner. Hvis man derimod kører 50 km, så siger man f af 50 lige med 2 gange 50 plus 750, så det ser sådan ud. F af 50 lige med 2 gange 50 plus 750. Og så får man, hvad det koster at leje den